før. Hvad? Ryder, jeg har det. Hvad er det, Chase? Du optager med vores Vorseboogie. Selvfølgelig. Og Karisernes yndlingsdans. Vorseboogie. Nemlig. Men før vi kommer i gang med Vorseboogie, vi skal få varmet op, og det starter vi med poterne op i luften. Poterne op. Og vi starter med at læne os til den ene side. Så vi læner os. Og vi læner os. Og så gør I ligesom mig og holder vejret. Sådan. Stop. Okay. Og poterne op. Og nu skal vi læne os til den anden side. Sådan. Og hold vejret. Hold vejret. Sådan. Okay. Nu skal vi rulle skuldrene baglæns. Vi ruller med skuldrene, og vi ruller med skuldrene foran. Og hold balancen.